Velkommen til ro i sindet. Find en behagelig position. Siddende eller liggende, hvor kroppen kan slappe helt af. Luk blidt øjnene og mærk kontakten mellem kroppen og underlaget. Træk en dyb indånding og pust langsomt ud. Lad spændinger glide ud med luften. Forestil dig, at du står på en bred gylden sandstrand. Solen varmer din hud blidt, og havets rolige bølger skvulper foran dig. Luftens blide brise kærtegner ansigtet, og du kan mærke solens varme i hele kroppen. Tag et skridt frem mod vandkanten og mærk det bløde sand mellem tæerne. Vandet glitrer i solens lys, og små lysglimt danser på overfladen som små diamanter. Du træder længere ud, til vandet omslutter anklerne og fødderne, og du mærker den kølige, beroligende energi. Forestil dig nu, at du glider roligt under vandets overflade. Vandet omslutter dig blidt, og du bevæger dig let og ubesværet, næsten som om du svæver. Solens lys stråler gennem vandet og skaber gyldne mønstre omkring dig. Føl, hvordan kroppen bevæger sig frit, tung, men afslappet, mens bølgernes energi masserer dig let. Mærk roen og fredfylden i bevægelsen. Ånd ind og pust ud. Slip alt, der vejer tungt på dig. Langsomt stiger du op mod overfladen, og solen varmer ansigt og skuldre igen. Du går op på stranden og mærker, hvordan sandet føles varmt og blødt under fødderne. Pludselig mærker du, at du kan løfte dig op fra sandet, let som en fjer, og svæve stille over stranden og havet. Vinden bærer dig, solen skinner i ansigtet, og havets glitrende overflade glider under dig. Langsomt flyver du hen over små skjulte bugter med glødende sand og farverige sten. Du kan se små skabninger, måske glødende fisk eller magiske lysbobler, lege i bølgerne under dig. Føl friheden og letheden i kroppen, mens du svæver over vandet og stranden. Langsomt lander du blidt på en skjult strandbugt med gylden sand, hvor små lysende sten glitrer under solen. Sæt dig ned. Mærk solens varme og havets energi fylde dig med fred, glæde og styrke. Tag en dyb indånding og mærk, hvordan hvert åndedrag bringer lethed og ro. Lad udåndingen slippe bekymringer og stress. Forestil dig, at små lysende bobler cirkler omkring dig og fylder dig med inspiration, glæde og magi. Gentag stille for dig selv. Jeg er rolig. Jeg er fri. Jeg er stærk. Jeg stoler på mig selv. Jeg bevæger mig gennem livet med fred og selvsikkerhed. Bliv et øjeblik med følelsen af frihed, magi og havets ro. Når du er klar, kan du langsomt vende tilbage til rummet. Bring opmærksomheden tilbage til kroppen,
og åbne øjnene fuld af energi, lethed og glæde.